Ja, og det er det så vores matematikvideo, og vi vil nu fortælle jer, hvordan vi ved hjælp af retvinkelige trekanter har målt, hvor langt der er ud til det punkt, vi har valgt på øen. Og det har vi så gjort på følgende måde. Vi starter med at vælge punktet ud på øen, og vi sætter Emil til at være på 0 meter fra sådan. Der. Fra 0 meter fra målebåndet. Og så gør vi det, at jeg går 10 meter ud. Eller hen. Det er ja, nemlig. Og så kan vi så se her, at Emil han står nu på 4 meter. Det gør han der. Og jeg har så ved det punkt, som vi så skal være retvinklet. Og det er lige ved. Det er nemlig rigtigt ved 10 meter. Og forstørrelsesfaktoren, den er altså 6 divideret med 4 lige med 1,5. Og det er så den retvinklede vinkel. Og det er så det punkt, som så skal være helt væk, som Emil nemlig skal dække. Og nu går jeg så ud, indtil jeg ikke kan se punktet længere, fordi Emil står i vejen. So to speak. Og jeg kan til siden ikke finde punktet. Og jeg har så fundet punktet. Og her kan vi så se fra punktet, at vi ikke længere kan se det punkt, vi havde ude på øen, fordi Emil står lige der, hvor han burde stå. Sådan. Og afstanden for øen, den udregner vi så ved at sige 14 meter. De ved det er med halvanden, lige med 9,1 tredjedel meter, nemlig. Tak fordi du så med.